Ah, ah, mere, min ven. H hvad er der i vejen med din søster? Ah, kan du fortælle mig det? Er, er, hun syg i sit hoved? Syg? Min søster er ikke syg. Nej, Dreb. Hvorfor vil hun så ikke giftes med mig? Ah, kan du sige det, min ven? Er jeg kriminel? Eller nej. Går jeg i spilleklub? Nej. Tager jeg stoffer? Eller nej. Drikker jeg alkohol? Nej, og har jeg andre damer? Nå, så det er slut med dem, dig og hende der, Susanne? Ah oh, Jeg er en voksen mand nu. Jeg er færdig med danske piger. Jeg kører ikke rundt i brugte biler længere. Jeg vil giftes. Jeg vil have børn. Forstår du ikke det? Jo, men min, min søster er meget ung. netter er kun 16. Og jeg er 38. Det er perfekt. Og der, hvad er problemet?